Det er faktisk bare for at skabe en hyggelig atmosfære på stranden. Det blev startet af to fyre, der hedder Martin og Kenneth, og de havde været i Thailand. Og der er sådan nogle strandbarer med liggestole og chill-out musik, og så kan man gå op og købe sig en drink og ligge og slappe af og nyde det. Og så synes de, der var noget lignende i Danmark. Og jeg blev så taget med ind i projektet, og så søgte vi lidt penge. Og så fik vi 15.000 fra Dansk Ungdoms Fællesråd. Og dem har vi så brugt på at lege et anlæg og lave nogle flyers. Det er god sol ude her. Fedt. Det er en ganske glimrende idé. Ja. Den tanke, den har været i al den tid, jeg har boet i Løkken, blandt unge mennesker, at man gerne vil et eller andet med noget musik på stranden. Det passer jo lige til stranden, altså. Ja. Jamen, det er sådan, jeg synes, det er helt fantastisk. Vi har ikke sådan virkelig mange gæster, men vi har nogen, og det kører, og det er fedt, og det er totalt afslappet. Jeg kan huske, da jeg var knægt, der var der sådan noget med, at vi gerne ville have nogle kæmpe store koncerter hernede. Men det var jo ikke alle, der synes, det var lige rart med sådan en rockkoncert på stranden. Det er bare ret skuffet, at der ikke er nogen mennesker. Jeg tror, vi skal prøve at åbne det mere. Jeg tror muligvis, det virker sådan, at det er sådan lidt for intimt eller sådan lidt for privat. Hvilket det jo egentlig og måske nok også er. Men vi vil jo gerne have nogle folk til at lægge sig her. Jeg er med til at planlægge noget, der hedder Chill In, nede på stranden, og vi har søgt om kørselsbevilling. Vi har ikke rigtig hørt fra jer. Nå. Okay, men vil det sige, at hvis jeg tager min ghettoblaster i rygsækken og går ned på stranden, så skal jeg have polititilladelse til det? Men det vi har brug for, det er jo faktisk bare at få lov til at køre på stranden, fordi vores ghettoblaster vejer meget. Ja, det er det. Tak for det. Hvis vi stiller udstyret op dernede, og folk de klager over det,
og vi ikke skruer ned, og så de ringer til politiet, så kommer politiet ned, og så giver de os en bøde for at have kørt ind, hvis vi har kørt ind, og for at spille for højt. Jeg kan ikke forstå den der indstilling, som de har med, at vi bare prøver at gøre det for at genere folk. At vi... det virker som om, at politiet aldrig nogensinde har fået en ansøgning fra nogen, der ville gøre noget godt. Hej Anker, du taler med Per Poulsen. Vi har lejet en power disco mixer og nogle højtalere af dig. Det gør vi. Hej. Okay, han har lejet udstyret, vores udstyr har han lejet ud her i weekend. Jeg er meget rastlig. Vi kan ikke gøre en skid. Altså selvom, ja, det er faktisk, det er værre nu, end det var for 3 timer siden, fordi at nu kan vi slet ikke noget. Hvis det bliver godt vejr nu, så kan vi ikke en skid. Altså, så kan vi bare sætte os ned og sige, det var ærgerligt. Ja, men det, altså jeg mangler bare at se en vejrudsigt, hvor der står dårligt vejr de næste 3-4 dage. Så har jeg det sgu egentlig godt igen. Det var et latterligt godt vejr. Det kunne have været rart at sætte lounge op i dag. Så vi bliver nødt til lige at snakke om, hvad fanden vi gør. Okay. De siger, at det faktisk bliver sommer nu. Nå, men vi skal bare have noget udstyr tilbage så hurtigt som muligt, så. Kommunen, de vil overhovedet ikke være med, før de ved, hvad det er. Og det er jo så det, at i år, der skal vi så lave nogle billeder, noget video og noget et eller andet halløj, så vi kan vise dem, hvad det er. Hvorfor var det nu, vi ikke fik den? Jamen, det var fordi, at hvis vi skulle have den, så skulle vi jo snakke med Skov- og Naturstyrelsen og alt muligt shit begyndte de på. Og så tænkte vi, ved du hvad, hvis vi skal til at snakke med Skov- og Naturstyrelsen, og så tror alle folk, at det er en kæmpe stor rock'n'roll-koncert eller sådan noget. Måske er det faktisk det, de gerne vil have, at det skal være så kæmpestort blæst op, at de kan fatte det. De kan ikke forstå, at det bare skal være. Jamen, de kan ikke forstå ting, der er mindre end en beachvolley. Vi er for længe stoppet for tilmeldinger. Der er venteliste, men vi tager ikke flere ind. Det er det største af de 8 DM-stævner, siger Kim Bak fra GBL. Det vil sige, at ham vi kontakter på kommunen, som ikke vil give os lov til at lave chillin, fordi at det er forbeholdt rekreative formål, er med til at afholde Danmarks mesterskab i beachvolley, hvor der så kommer 700 volleyballspillere. Ja, det er så sjovt, det så lige var ham. Hej Anker, det er Per. Jeg ringer, fordi vi gerne vil lege noget anlæg. Er der igen? Er det noget, vi kan få fat i morgen? Det gør. Hej. Så er vi anlæg. Nå, så fuck den kørselsbevægning. Ja. Skal jeg ikke begynde at lave en opkald, så? Jeg ringer lige til folk. Hvad siger du til at lige tage en afbræk for det der i morgen, når du skal til løbet? Ja, gør det. Kommer der meget sådan ind til løbet i morgen? Så kan du sagtens komme til Lykken, sammen med Heidi. Og invitere Sofie med os. Hey, hvad skal du lave i morgen? Du skal da lige en tur til Jylland og holde ferie. Nå, men prøv at høre, så er en god idé. Det er, at du kommer til Lykken i morgen sammen med Nina og Jo. Og så kommer jeg ned og lytter til noget dejlig musik og ser en masse andre mennesker. Vi venter til Per, han kommer. Per ved ikke, hvor vi er. Det burde han da vide. Men Per kan jo ikke finde rundt i den her by, han er jo københavner. Nej, gør det imod. Vi prøver på at lave os lidt larm som muligt, men spille noget dejligt, rolig musik. Ja, nogen kalder det larm. Nogen kalder det larm, jeg andre lige vil kalde det for en kulturel oplevelse. Og det, sådan er det også, når nu at der er musik på torvet.
hvis det er popmusik, de spiller inde i Pirens Magasin, så er det larm. Men når lykkengejlen er, så er det ikke larm. Jamen, vi snakker før vi er der, så kan vi se, som sagt, med vejret, hvordan det ser ud. Om det er fredag eller søndag. Ja, det er nok. Godt nok. God afslut. Ha' det godt i lige måde. Hej. Hej. Hej, det er for stranden om morgenen. Det skal vi nok, hvis det bliver godt vejr. Hvis det bliver godt vejr, det bliver godt vejr. Fordi vi holder sådan noget hernede på stranden. Chill-in hedder det. Hvis du kigger ned til stranden gennem byen, kommer ned til molen, så går I til venstre. Så er der 100 meter. Okay, fedt. Ja, vi ses morgen. Okay. Hej. Goddag. Skal vi på stranden i morgen? Nej, vi skal hjem i morgen. Vi skal hjem i morgen. Ja. Vi kan lige nå det, fordi vi holder sådan noget nede på stranden, hvor vi spiller chill-out-musik og slapper af. Og ligger på stranden og har det dejligt. Der er ikke nogen, der tvinger os i realiteten til at køre hjem med det samme jo, fordi så kan vi også ligge og komme af med de værste personer. Hvor er det det? Hvor er det henne på stranden? Nede ved molen. Hej. Det er på stranden i molen. Ja, det regner vi. Forhåbentlig. Vi skal godt til turnerne. Ja, det godt. Ha' det godt. Vi holder os noget, der hedder Chill In. Vi spiller chill out musik. Det er ultimativt det bedste sted at komme ned og sove turnermændene ud. Okay. Ja, hvis det er godt vejr, så kommer vi i hvert fald. Super. Vi ses. Tak for det. Hej. Vi er på stranden i morgen. Hvor hen på stranden, siger du? 100 meter syd for molen. Godt, men, tak for det. Det er ikke noget, vi siger til. Ja. Sådan. Men vi prøver bare lige at se, hvordan nattelivet er i Løkken. Det er godt. Er det godt? Det er party, ja. Har ikke et kort, hvor vi kan se, hvor snart det kan komme i fjernsynet? Det har vi sgu ikke. Vi er ved at lave sådan noget nede på stranden med sådan noget chill-out musik. Ja. Om dagen, når det er godt vejr. Ja. Og hvad kan man da få græsdrikken? Nej, man kan komme ned, og så kan man høre noget chill-out musik og sove tømmer med nu. Hvis det er det, man har brug for. Det prøver jeg. Det er jo. Hey, hygge. God aften. Det er noget lort om natten. Altså det er sindssygt og åndssvagt, og folk går fuldstændig mark. Jeg ved ikke, om der er noget hold i det. Jamen, der er folk, der ikke har hørt om det. Vi mødte en fyr op på torvet, ikke? Og så vi spiller chill-in. Eller vi spiller sådan noget chill-out musik, ikke? Sådan noget lounge, sådan noget roligt elektronisk. Og så sagde han sådan noget som Swan Lee. Nej. Altså, der skete jo det i går, at vi blev ret fantastisk stive. Men ikke desto mindre fik promoveret til en sindssygt med bare. Altså, den her gang, der kommer 1000. Så ja. Så det er jo godt nok. Fuck, hvor har jeg lort. Vi har faktisk fået rigtig, rigtig mange gode tilbagemeldinger fra lokale, og folk virker generelt positive omkring det. Okay, det er jo. Hej. Jamen, så kommer vi, skriver en historie, Anders. Ja. Den musik, I har spillet, de dage vi har været her, det har jo været dejlige afslappende ting, som vi næsten ikke kan høre her. Altså det her, det kan jo ikke genere nogen. Det kan jo sådan set kun være behageligt for dem, der lige gider det.
synes, det noget er rart, ikke? At de kan lægge sig ind for det her område, og så snart man kommer, jeg ved ikke, 30-40 meter udenfor, så er der jo ikke noget, der fascinerer nogen. Den musik, I spiller derude, den irriterer mig ikke. Nej. Slet ikke. Og der opfatter jeg det tilbud, I har her, absolut som noget af den der brede pakke, den vifte af tilbud, man bør have sådan et sted som Løkken, hvor der kommer så mange turister. Betjentene havde forladt bilen for at inspicere et diskotek, men da en dørmand fortalte de to, at der var ved at blive udøvet hærværk på deres bil, fik de travlt. Udenfor fandt de en 28-årig nordmand, som var i færd med at lukke luften ud af det ene hjul. Manden nægtede at oplyse, hvor han boede, hvorfor han blev taget med. En anden nordmand havde angiveligt fjernet bilens hjulkapsler, men mens disse blev fundet og genmonteret, var nordmanden væk. Lidt senere måtte en 27-årig nordmand også i detentionen, i det han i fuldskab havde ødelagt et butiksskilt. Tre nordmænd var om magt. Det er pissegodt vejr. Er jeg frisk? Jamen, det gik okay i går. Det bliver som om folk tror, at de skal betale for at være der. Altså sådan, det ser interessant ud, men de går bare videre. Begynder det at regne, Per? Nej. Det er ikke pis. Men vi håber jo på det bedste. Men kunne jeg ikke få jer tre, hvor I roder i hvert fald lige lidt med anlæg her og sådan et eller andet? Det er jo et pilotprojekt i år, hvor vi håber på at få nogle af de der højere instanser med på vores side. Ja. Vise dem, at hey, i år der var det faktisk en succes. Hvis der er nogen hernede en dag, så kommer igen dagen efter, så er det jo klart, at de bliver flere og flere med sig, ikke? Jo. Men hvis vejret det ikke er godt i flere dage i træk, så dæmmer folk det lidt igen. Ja. Er det overhovedet noget stationært, der er her? Hvor mange unge kommer der her? Og i alt har vi haft 150 besøg. Ja. Man kan jo ikke sige, at det er et rigtigt alternativ til den traditionelle, om jeg så på sige, lykkenferie for unge, vel? Nej, det er ikke den traditionelle. Nej, det er det jo ikke, det er heller ikke et alternativ til rigtigt, fordi det er om dagen og det andet. Det er det, ja. Altså, det er et supplement. Ja, et supplement, ja. Ja. Det var rigtig godt. I hvert fald, jeg synes i hvert fald, det jeg fik sagt, det var okay. Så må man håbe, at hun bare kan sætte det sammen til noget. Fordi man kommer altid til at vælge lidt over ordene, når det bare er sådan der. Ja, ja. Men, altså, men hun... Det der, der godt ved avisen, det er, at der er en journalist, forhåbentlig en god journalist, der kan sætte det sammen. Det er, og det er det værste tv, det er, at der falder man over ordene. Det er så en fyr, som har undervist i windsurfing i halvandet år på Lanzarote, som har lavet en surfskole. Det er sgu meget fedt, egentlig, at der er nogen, der tager noget initiativ til noget. Altså, alle vejrudsigter sagde sådan overskyet med en del sol og sådan noget. Altså, der er sgu ikke nogen skyer, så det er der løgn. Det er dejligt at komme til Løkken og høre noget lidt andet musik, end det musik, man normalt hører i Løkken. Da vi var ude og gå i går i byen, der var godt nok ikke så mange mennesker, det var sent og sådan noget, men der sad der sådan svensker og nordmænd og sådan noget, som også bare var på ferie hernede med deres forældre og sådan noget, som sad sådan, de sad bare ude på gaden og gad ikke gå ind nogen af stederne. De manglede sådan et eller andet alternativ. Ja. Jeg synes, det er rigtig godt. Ja. Men folk, de er sådan meget, de ved ikke lige, hvad de skal gøre, når der står de her ting og sådan noget ud. Ja. Men så er det godt nok, at I lige kommer ud og siger, hallo, ja. Jeg synes, det er veldig bra, veldig koselig, veldig hyggelig at være der og høre musik, og det er veldig... Veldig fin musik. Og rolig musik. Altså folk, de har været mere nysgerrige i dag, tror jeg. Altså de går ind igennem og hænder og lyt. Mangler bare, at folk de skal høre lidt mere om os og vide, at vi er her. Så tror jeg faktisk, at vi er på vej hen mod noget, der kunne lykkes. Jeg synes, det går rigtig lækkert. Også fordi, at sådan i dag, der slapper jeg meget mere af, end jeg har gjort de andre gange. Det er rigtig hyggeligt. Hvis det der musik, der er, selvom man ikke sådan hører det rigtigt, så hører man det alligevel. Hvis man har været i byen en hel nat, så kan jeg da godt finde på at tage herned og slappe af. Altså hvis de bare har en god dag, så håber jeg, at de kommer igen i morgen med deres venner. Og sådan. Altså, stille og roligt. Det er selvfølgelig meget sjovt, at det er nærmest som om, at folk de sådan prøver at undgå det lidt stadigvæk.
Men man får lyst til at lave det hele hypermobilt, og så bare vente indtil man ved, hvor folk de lægger sig, og så ligesom stille loungen op omkring dem. Men det tror jeg ikke er nogen god idé. Altså det herude, det er jo et fedt sted. Fordi det ser fedt ud, altså. Så det kunne måske godt laves herude. Sætte en beachvolleybane op og... Altså... Mixerpulter op oven på en af bunkerne, ja. Ja, præcis. Hvis man så kunne få kommunen og nogle ordentlige sponsorer med på det, så kunne det være, at man kunne lave en strækning på 200 meter, der var til ind lige pludselig. Så kunne folk lægge sig i ly af bunkerne, eller... Altså, det kunne være super fedt. Jeg synes egentlig, det fedeste, det kunne være, hvis man lavede et udefineret område, hvor der bare var nogle højtalere. Altså, smed en højtaler op i klitten, og en højtaler dernede bag ved bunkeren, og en ind i det rør der, og så stod herude og projicerede billedet op på sandet og sådan noget. Det kunne være super fedt. Det kunne fandme være super, super lækkert. Male den ene side af en bunker hvid, og vise filmen på den. Det får vi aldrig lov til. Ungdomsferiekulturen i Løkken er andet end drukture natten lang. Når solen ellers beslutter sig for at skinne, arrangerer tre unge fyre med musikanlæg og læskærme en oase på stranden syd for molen, hvor andre unge kan komme og nyde den fredelige stemning med chill-out musik. Vores mission er at vise folk, at der er en anden måde at feste på. Man behøver ikke at ligge i randestenen med en flaske Bacardi for at have det sjovt, siger Kenneth. Vi har store planer om at udbygge det over nogle år, så vi også kan tilbyde vores gæster gratis vand og frugt og stille strandstol op. Vi har fået ret meget plads i avisen, i og med at de har vist et ret stort billede på side 2 allerede. Jeg synes sgu egentlig, det er fint, det der står. Det er meget godt skrevet. Sidste dag? Ja. Nu skal jeg snart hjem. Jeg er eddermame også ved at være godt træt af at stille alt det her lort op. Ja. Hvor mange gange har vi stillet det op nu? Så meget Per har stillet det op 10 gange. Jeg tror, det var med 5 gange. Ej, det er nummer 9 gang i dag. Frem og tilbage hver dag. Det er rigeligt. For at det skal være hyggeligt, bliver vi nødt til at skabe et rum. Og hvor stort det rum så er, det ved jeg ikke. Men næste år skal det være større, end det var i år. Men det er vigtigt, at vi skaber det rum, for at... Igen, for at man har et sted, man kan gå ind, men lige så meget for, at man har et sted, man kan forlade. Med hensyn til næste år, så synes jeg helt sikkert, at vi skal tidligere ud til aviserne. Muligvis også de kritiske aviser, som er landsdækkende kritiske aviser, allerede i forsommeren. Så man kommer ud til dem, sådan at folk, der ved, at de tager til Løkken, de ved, at de kan forvente, at vi er her. Hvis vi skal have professionelle DJ's indover, så skal de jo have løn. Og jeg mener, det er i første omgang, at det er dem, der skal have løn, ikke? Altså, det er sådan lidt festivalsniveau, ikke? Hvor vi frivillige arbejdere, det hovedsagen, det er, at dem, som arbejder for os, dem, som vi får hævet med i projektet, at de får noget for det. Men samtidig mener jeg også, at det er vigtigt, at de kan se, at vi gør det for en god sag. Men det er ikke også godt nok? Altså, det er bare sandet. Ja, men så hellere lade ham skille det. Og hvis han så giver os en regning på 300 kroner, fordi han har måttet skille det for at rense det, så er det jo bare det. Altså, Det tager tid at få bygget noget op, tror jeg. Eller det er, synes jeg i hvert fald, jeg kan fornemme på det her. Eller så fordi vi går ud af en helt forkert vej, og det mener jeg ikke, vi gør. Jeg vil gerne... Hvis vi kunne sætte en pæl i jorden, sådan en 5-7 meter høj pæl, der bare stod med et stort skilt op i toppen, eller et banner, og masser af sejl,
Så i det øjeblik, man kom ned på stranden og kiggede til begge sider, så var man ikke i tvivl om, hvor det var til den, det lå hen. Det synes jeg er en rigtig, rigtig god idé. Og det skal vi nok få vores hyr med at overbevise kommunen om. Jamen det er faktisk bare for at skabe en hyggelig atmosfære på stranden. I må godt interviewe jer også, hvis det er sådan, at vi må interviewe jer. Jamen I interviewer bare. Okay. Hvad laver I her? Det er jeg ikke med boksen, ja. Vi laver sådan en lounge nede på stranden, hvor vi spiller noget chill-out musik om dagen, når det er godt vejr. Er det godt chill-out eller popmusik? Det er fedt, det er fedt chill-out. Er det sådan en Dave Matthews-dagen? Nej. Det er rigtig chill-out. Er det John Mayer? Nej, det er mere chill-out. Okay, vi gider ikke chill-out. Nej, det er ikke John Mayer, vel? Okay, skal vi snave, eller så går vi?